Nogle af de ting, som jeg har oplevet, jeg har kunnet hjælpe med, det er, at jeg har kunnet skaffe lønmidler til at lave lønforhandlinger, som der i en lang periode ikke var på arbejdspladsen. Jeg har været med til at drøfte, hvad det er for nogle kriterier, der er i vores aftale omkring 4 dages arbejdsuge, hvor vi lige nu har indgået en ny aftale efter en forsøgsordning. Vi har lavet aftaler om fleksibel mulighed for arbejdspladser, det vil sige hjemmearbejde, 2 dage om ugen, en mulighed, man kan lave. Jeg er taget med til TR-seminar, fordi at det er rigtig vigtigt, at man får noget sparring med nogle andre, som er i samme rolle og har samme mandat ude i kommunale organisationer. Og her kan jeg få en masse indblik. Jeg får også nogle værktøjer og redskaber til at agere på en anden måde på min arbejdsplads, når jeg kommer tilbage, som forhåbentlig kan hjælpe med, at vi får et rigtig godt arbejdsmiljø og trivsel på arbejdspladsen. Som tillidsrepræsentant, der hjælper jeg mine kollegaer med emner, de måske synes, der kan være svære at gå direkte til ledelsen. Så fungerer jeg som en buffer. Og i virkeligheden, så kan man sige, at i hvert fald hos os, så er vi tillidsrepræsentanter en form for bindeled imellem medarbejderne og ledelsen. Det, der er vigtigt for mig ved at deltage i et TR-seminar fra FAUD, det er, at vi har et rum, hvor vi som tillidsrepræsentanter kan udveksle erfaringer og drøfte de emner, som vi går og arbejder med i hverdagen på hver vores arbejdsplads.